Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Marvel Manor Farm. Jeg er lige i gang med noget her, der godt kan se en lille smule farlig ud. I hvert fald når man sidder herinde i traktoren, fordi de vejer rimelig meget, de her paller. Og eftersom jeg ikke har nogle ordentlige hjul på, så den skal jo nok stå lige nøjagtigt der. Og jeg ikke har klodser i hjulene, så vejer de faktisk ret meget. Og det er egentlig lidt træls. Men hvis jeg nu lige sørger for at få den næste her sat på. Uden. Jeg får nu ud af, hvis jeg nu tilter den helt bagover, så fordeler den vægten en lille smule på en anden måde. Og så tror jeg faktisk, at det kommer til at gå. Og jeg skal egentlig bare lige hjem og have det sat til at starte med. Jeg må hellere bremse, mens jeg holder her. Det gik næsten det der. Det er lidt farligt. Det kan ikke anbefales, det her. Sådan. Nu tror jeg faktisk, det går, men jeg havde egentlig håbet på, at der kunne stå to ved siden af hinanden. Det kunne der. Sådan der. Det er... Så må den gerne lige hoppe af. Og så vil jeg egentlig også gerne lige, hvis jeg kunne få lov at skubbe den ind her. Det kunne jeg der. Der står de jo rigtig fint. Så må vi prøve at se, om jeg kan læse, mens jeg kigger herinde. Nu har jeg jo et rigtig, rigtig godt arbejdsredskab. Den skal stå på cirka 0, og den der skal stå på nok omkring 14. Så burde jeg køre lige ind i. Det gjorde jeg overhovedet ikke. Hvorfor var det lige, jeg ikke gjorde det? Den skal stå meget længere nede. Sådan. Det er jo lige med at finde ud af, hvor meget den... skal stå på. Dem her, dem burde den faktisk ret nemt kunne løfte. Er måske heller ikke så smart at køre rundt med sprøjtehjul på, når vi skal bruge frontlæsseren. Men det var lige det, der sad på. Så skal jeg også lige have... Det der er gjort, så jeg ikke kigger. Baglands, OK. Så skal jeg lige se, hvordan det her det ser ud. Ja, det er jo ikke nemt. Den der skal i hvert fald stå lige, gaflen der skal stå lige, og så har jeg sådan set egentlig tænkt mig, at jeg skulle have fundet ud af, hvor høj den bogen der er henne, den var. Så ned under, nu er jeg på 2 cm over jorden. Så fik jeg den. Den kigger stadigvæk bagud. Ja, flot. Det er da fordi, jeg var uden for traktoren, der jeg gjorde det. Det er fordi, man kan, både når man er udenfor og indenfor, stille det her. Og man kigger fremad eller bagud, når man bakker. Jeg har ikke lyst til at kigge bagud. Jeg skal nok dreje mit hoved. Lige står off. En der gør det ikke det. Jeg kan lige prøve at sænke den en lille smule mere. Se om jeg kan bakke ud. Og den skal lige ned på 0. Nu prøver jeg der, så kan jeg faktisk trykke på venstre kontrol og så J, så nulstiller jeg højden på frontlæsseren. Det er ikke sikkert, det er lige der, den skal stå, når jeg kommer hjem, men nu prøver vi. Fordi så burde jeg faktisk, hvis jeg sætter vognen et eller andet sted, hvor den står ret lige, så burde jeg kunne køre lige ind i pallerne. Det der, det går for stærkt til, at jeg kan følge med i hvert fald. Den skal vi lige have på der, sådan. Ej, det var godt, at jeg lige huskede, at jeg skulle have stropper på. For ellers så kunne jeg risikere at smide det hele. Nu skal jeg ikke have lys på. Der er en strop og en strop. En strop på hver, det må være nok. Jeg skal kun lige hen over græsmarken. Og så er vi jo ved at være hjemme. Så må vi se, om min plan den lykkes. Det er ikke sikkert, den gør det. Jeg vil lige have markeret den ude foran. Hold lige kig, fordi nu burde den faktisk ramme lige ind. Det gjorde den også. Det var godt. Og det her, det er jo gødning. Det skal vi have sat herind. Jeg skal nok lige have ryddet lidt bedre op herinde i dag, for der er jo en eller anden torsk, der bare har snidt en sprøjt lige nøjagtigt midt i det hele. Det er simpelthen dumt.
skal se, hvor er min spejl henne? Dem kan jeg ikke rigtig lige bruge til noget af den traktor. Det kan jeg faktisk i Ferguson. Det er faktisk rigtig godt, når jeg kan det. Så skal vi have gafterne op på omkring 0. Og den her ned på omkring 0. Så går den næsten i. Ej, det er altså dejligt, hvis vi kan sidde herinde og læse af. Det synes jeg altså, det er lidt mere realistisk end at kigge udenfor altid. Men jeg vil også kigge udenfor, fordi jeg er faktisk overhovedet ikke ret god til det her. Men det bliver jeg. Det er jeg sikker på, at jeg gør. Jeg kan ikke engang finde ud af at få den der af nu. Den kan tippes af, det ved jeg, den kan. Og brems. Ja, hop. Jeg glider den. Yes, sir. Af med den. Så skal vi have noget af de her store tanke. Der burde jeg måske faktisk køre hen og finde en vægt. Men det gør jeg ikke. Vi skal nok have en mere købt, fordi vi har faktisk kun en. Så vidt jeg lige husker. Det kan jeg altså ikke, med mindre jeg kører helt ind i. Nu er jeg ved at vælte vogn og det hele. Den er inde i. Så må traktoren gerne falde ned på plads igen. Det gør han ikke. Sådan, det gik. Det er jo ikke noget, som jeg synes, at vi skal fortælle arbejdstilsynet, det vi kører og laver her faktisk. Eller nogen som helst andre, så hvis I... hvis I vil love mig, at I ikke siger det til nogen, så tager jeg altså også lige den næste uden klods bagpå. Og så må det være en lærestreg til mig til en anden gang, jeg skal køre med det her, at jeg skal huske at have sådan en vægt på. Det er altså ikke så godt at køre uden. Lige lidt ned med den der. Umiddelbart ser det ud, som om den overhovedet ikke passer. Det gjorde den. Så hurtigt ud. Og ned. Sådan. Ned, sagde jeg. Det bestemmer jeg. Så kan vi løfte. Og den her, den skal vi... lige have sat her. Vi skulle måske have købt noget gødning, men det gjorde vi ikke, fordi nu fik vi jo tømt vores sprøjt for gødning. Vi har jo ikke tænkt mig at bruge den samme til at gøde med, som jeg bruger til at... til at sprede... ukrudtsmiddel med, faktisk. Og jeg ved ikke, om den lille gule, vi har, gødningsspreder, om den om den rent faktisk laver spor, eller om det er sprøjthjul, der er på den. Det har jeg ingen idé om. Og står den, hvor står den henne? Nå, den skal jeg lige have fundet. Hov. Frontlæseren, den sætter jeg altså lige her. Den kan stå der. Af med den. Så skal jeg have fundet en lille gødningsbred. Den står vist. Står den hernede eller et sted? Halløj, der står vores Ursus jo. Nå, så har smeden alligevel været henne og få den trukken ud. Han var i gang med at arbejde på den, kunne jeg se. Eller det har han i hvert fald værd. Nu mangler jeg en lille gødningsbred. Den er nok kørt forbi 3 gange. Men det er spændende, hvordan han har fået den slæb derhen. Og hvad, den, hvad det lige er for noget maskineri, når vi engang får det i gang med at køre. Så står den hernede bag ved vores sprøjt. Ja, selvfølgelig gør den det. Vi prøver, om den... om det er sprøjthjul, der sidder på den, så får vi da faktisk lige det test af din fart. Så skal vi også lige have en PTO på. Det er simpelthen mystisk, at man vælger at sætte den PTO ned under. Det har jeg aldrig prøvet, men sådan gør man nok i dag. Og hvor meget er der i den? Der er faktisk ingenting. Nu vil lige have den bakket herind.
at have fyldt lidt i. Det burde faktisk gøre, at man frontlæser, men nu havde jeg ikke lige nogen ledig. Den kan vi jo lige tage og køre. Nej, vi kan da egentlig bare køre herud og se det med det samme. Ja, den ødelægger jo faktisk det hele. Nå, vi er nødt til at give det en gang gødning. Det er heldigvis ikke så meget, der skal have. Og jeg tror, vi så lige kører en gang op her, og så kan den sprede igennem det hele. Det kan den sagtens. Så må vi leve med, at der lige kommer et par spor. For jeg tror, det vi får ekstra for, at vi lige gøder en ekstra gang, det vinder vi mange gange hjem. Selvom vi laver spor, det er mærkeligt, man laver sådan en gødningsspreder, og så sætter man ikke sprøjthjul på. Det synes jeg, det er mystisk. Nå, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Det er sikkert rigtig svært at mods. Og når jeg er færdig med det her, så skal jeg lige over, og jeg skal have skiftet hjul på vores traktor. Jeg skal køre med det her sprøjthjul på, det er helt sikkert. Og jeg skal have en vægt bagpå, for jeg skal hen og have de sidste baller flyttet hen fra Mark 15, så vi kan få den pløjet færdig i en fart. Så vi kan komme lidt videre med vores projekter. Og det passer faktisk fint, at jeg lige skal i gang med at sælge nogle baller, for nu har jeg brugt alle penge igen. Jeg er simpelthen ekspert i at bruge penge. Og vi har et lån på, da vores lån er faktisk op på 315.000. Det er jo en del. Så det håber jeg lige, vi kan få betalt tilbage. Nu kører Milo, han kører op og rapper en frygtelig masse baller. Og Thijs, han er i gang med at sætte dem hen i en hjørn, for at vi kan få dem solgt. Det bliver spændende at se, hvor meget der kommer til at give ud af det. Nu skal jeg lige tjekke her også, hvor meget det her det egentlig skal have. Det skal ja, flot. Jeg skal have sådan der, sådan der. Nu har det. Det der har fået gødning nu, det er det, der kan få gødning. Så finder vi også et passende sted at køre ud af marken, så vi ikke ødelægger og afgrøder hele vejen ned til gården. Og så sætter den her på plads, og så bygger jeg lige min traktor lidt om. Så fik jeg sat nogle flotte, flotte hjul på vores New Holland. Faktisk, det er lidt sjove med den her. Det er faktisk lige en historie, lige nøjagtigt fik at vide i dag. Eller lige fortælle. En lille bitte historie, der tager ikke ret lang tid. Og hvis I kender mig, så kan jeg bruge rigtig lang tid på at fortælle det. Og det har jeg tænkt mig at gøre. Ej, det har jeg faktisk ikke. I går, der kørte jeg og fodret med den her traktor. Faktisk. Nu skal jeg lige ud og have det der nulstillet igen. Det må være der. Left control og J, sådan. Der kørte jeg og fodret med vores lille New Holland og vores fodervogn. Og så er det sjove, at det var faktisk, at smeden, som vi har med i dag, ham og konen var ude at køre en tur i går. Så kom hun lige pludselig til at grine, efter hun havde set videoen. Og så siger smeden, hvad griner du af? For han synes jo faktisk ikke, det var sjovt. Altså, ikke fordi han var dårlig til at køre bil, synes han jo ikke. Men det kunne godt være, hun synes, at han var mega ringe til det. Og så hun bare grinede helt vildt. Men det var ikke derfor. Det var faktisk fordi, at de, lige der hvor de kørte, der kom der faktisk sådan en New Holland her forbi. Med en fodervogn. Fuldstændig magen til den, som jeg kørte med. Så hun skreg helt vildt. Der kører Rosu. Det var faktisk lidt sjovt, synes jeg. Sikkert i andre, I synes det, men det synes jeg faktisk, det var. Så det var lige en lille historie, som jeg prøvede på at gøre sjov. Sådan, nu skal vi over. Nu skal vi faktisk prøve at sælge noget. Det er den her grab her. Den skal vi have solgt. Jeg tør slet ikke se, hvor lidt foder køerne de har. Men de har vand, og det skal de have. Vi skal over have den her solgt, og så skal vi købe en, der kan være tre baller på. Så må vi se, om jeg kan læse tre baller i gang. Og det burde jo være muligt med det ballespyd, jeg har tænkt mig at købe. Må ikke det er herinde i den her firkant, vi skal holde. Gerne vi, om jeg også selv kan bestemme, hvad vi vil sælge. Det ved jeg ikke, om jeg kan. Det prøver jeg ikke af nu, for det kan være, at jeg lige kom til at sælge traktor, og så står jeg med en frontlæs og et ballespyd, som jeg ikke kan bruge til noget. Jeg skal faktisk lige herom og se, fordi der var en, der fortalte mig, at man kunne gå herom
Og så skulle der være et eller andet sted, man kunne gå ind. Fordi der er indkøbskurven. Kan vi rende igennem bygningen her? Det kan vi. Ha! Mega godt! Der var der dør og det hele. Ind! Sådan! Og så tager vi indkøbskurven. Den tager vi der. Så køber vi et baldespyd til 900 til en frontloader. Hvad kan vi mere? Wheelloader og telehandler. Nå, de er lige lidt anderledes. Frontloader. Køb. Vi kan ikke købe den i andre farver, end den er i. Det var ligegyldigt. Sådan. Vi hælder og lukker døren efter os. Så blev han glad herovre. Det var godt. Det var lige Sebastian, der lige synes, at han lige ville fortælle, hvordan det hang sammen. For han vidste lige nøjagtigt, hvordan man gik ind. Så super godt. Det er bare lækker at få så meget hjælp. Når jeg nu ikke selv får det hele testet. Ej, hvis jeg skal teste alt, så kan jeg jo ikke lave andet og sætte og teste. Så det er mega godt. Tak nemlig over alle dem, der har lyst til at skrive og hjælpe. Ej, den er mega grim i den farve, der er faktisk. Det er da ikke nogen hemmelighed. Sådan. Så er jeg spændt på, om jeg kan løfte mere end to baller, inden min traktor den chipper forover. Jeg ved ikke, om man kan køre det her op og ned. Det ser det faktisk ikke ud til. Så vi prøver at køre med den hernede. Så skal vi lige over og have fat i nogle baller. Så må vi se, hvad den her... Det her ballespyd, det kan. Det kan jeg tre. Og så ved jeg ikke, om jeg kan læse det på den vogn her. For der er jo lige sådan en låge, der måske kommer til at sætte lidt i vejen. 8 grader, hvad er nu det for noget? Hvorfor hænger det sådan? Og så skal jeg jo sådan set, hvorfor skal jeg nu det igen? Det kan jeg ikke forstå. Det er nok måske fordi, jeg har været ude af traktoren. Det tør jeg ikke sige. Så skal det, nu hopper jeg ud af traktoren. Nej, jeg hopper ikke ud, men jeg kigger udefra. Nu er jeg spændt på, hvordan det her det virker. Det har nok virket en lille smule bedre, Rose, hvis du ikke havde været så skilløjet og kører så mega skæv ind i stakken. Jeg prøver herfra. Så. Den kan løfte uden at tippe. Det var godt. Nu skal jeg nok lige have løftet den på derinde bagved. Men lad det nu ligge. Det gjorde jeg faktisk også. Jeg lå den ligge. Så nøjes vi lige med det her til at starte med, for der var vist et par baller mere på den mark her, der lå og flød et eller andet sted. Jeg tager lige en runde. Deroppe er der baller. Men umiddelbart så tror jeg faktisk, at det gik rigtig godt med det her nye ballespyd. Så det har jeg da overhovedet ikke fortrudt, jeg har givet 900 euro for. Nej, jeg kan heller ikke se noget, så det var faktisk ikke kun jer. Så skal vi til at lære at læse indenfra. Og det bliver mega sjovt. For hvis det er noget, jeg var altid godt at kunne tænke mig, så er det at læse indenfra. Det der. Og nej, jeg skal nok lade være med at bruge hele episoden på at køre og øve med at læse baller. Men jeg må da blive god til det på et tidspunkt. Og jeg er faktisk god til det. I forhold til så mange andre, så siger de, at jeg er mega god til at læse baller. Ja, der fik jeg faktisk lige en lille klump i halsen, for der var lige ved at rose mig selv. For... Ej, det er faktisk andre, der har rose mig. Det er faktisk ikke engang mig selv. Det er andre, der er skyld i, at jeg siger, at jeg er god. Og det er fint, de siger, at jeg er god. Så er jeg jo nødt til ligesom at høre efter, hvad der bliver sagt. Ja, nu er smeden, han har jo læst så flot, så man kan have fire herinde. Det har jeg fået ødelagt med en eneste stak, men hvis jeg nu kan køre ind og sætte den der, og så dreje, kan jeg så ikke skubbe dem lidt derhenad? Kan jeg måske ikke. Skulle vi måske have haft en knækstyret eller andet? Måske hvis vi bakker lidt samtidig. Kan vi så ikke skubbe? Nej, det er måske bare en god idé at sætte den der og sige, at
Det bliver sådan der, fordi ellers så ender det jo med, at jeg får det hele smidt. Men det ser lovende ud med det her ballespyd, det gør det. Og hvis den er lige så god, som jeg lige synes, den virkede, så kan jeg kun anbefale at gå ind og hente den inde på enten på farmingsimulator.com eller på mit Google Drive til dem, der har hentet linket til det. Nu skal vi lige se, om vi kan få den der lukket, så vi ikke taber alle ballerne på vej ned ad marken. Så vi kan have tre mere med, så skal vi faktisk over og sælge baller, og det gør vi over ved grisene. Mærkeligt nok, man sælger halm over på sin egen gård. Men det gør vi. Så skal jeg altså også prøve at se, om jeg ikke kan have fire rækker her i. Det må kunne lade sig gøre. Den kan vi lige hæve igen, og så er jeg nødt til at blive siddende inde i traktoren, fordi ellers så åbner den ikke ordentligt. Men de baller her, dem er vi jo nødt til at få fjernet i en fart, så vi kan få den mark her fløjt færdig. Fordi det er jo faktisk en af de ting, vi kommer til at tjene en del penge på. Det er jo afgrøderne fra vores store marker. Hvis vi så frem til husker at få den gødet og sprøjtet og sådan noget. Det er ikke altid, vi lige gør det. Det har vi jo lige erfaret, faktisk. Så. Og der. Vi har fundet vores vogn, den står lige der. Nu håber jeg, at jeg kan have det her stående, selvom det er stablet ret skævt. Det kan jeg godt. Hvis jeg så også lige kører skævt derhen, så kan det godt være, at jeg bringer mig selv i en situation, hvor det overhovedet ikke kan jeg så gøre. Det var tæt på. Det skal jeg lade sig gøre. Kan det faktisk. Næsten også. Så nu giver det hele sig. Nej, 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 nej! Hvorfor gjorde det nu det? Det var da mystisk. Så fik jeg de fleste af ballerne læsset op igen. Der kom jo nok til at sætte et eller andet i spænd. Som gjorde, at det hele havde lyst til at drille en hel masse. Men det er lige meget. Jeg fik sat tre baller op, og de andre de skulle vendes om. De var væltet, stod på højkant. Det gad jeg ikke, og så tænkte jeg, jeg kører over med det her først. Så tager vi den bagefter. Op med gaflene. Der røg ballerne ned. Røg de også igennem bunden, eller hvad gjorde de? Nej, det gjorde de ikke. De faldt nok bare på plads. Fint. Men det skal jo pakkes ind over ved grisene. Og en bihjulvogn og mig, det ved vi jo godt. Det er et rigtig godt match. Jeg er mega god til at bakke med sådan en fihjul. Og det har jeg jo tænkt mig at gøre. Ellers må jeg også lige lære det i min fritid. Vi behøver ikke at læse noget af over ved grisene, fordi lige nu der har de faktisk nok halm. Det har de også nede ved køerne. Vi skal ikke bruge så meget. Så får vi jo nærmest halm hele tiden, hvis vi vil. Og det vil vi. Jeg kan nok blive, at man kan vende rundt herinde i den her gårdsplads med frontlæsser og det hele på. Jeg er da spændt på, om jeg kan. Det kan jeg. Nemt. Nemt. Så må vi se, hvordan det her det kommer til at hænge sammen. Jeg skal bare ramme den store firkant derovre, men det kan faktisk godt være en lille smule svært, for der står en stolpe eller andet sted, jeg overhovedet ikke kan se. Bakker jeg lige hen imod nu, tror jeg. Så prøver vi lige tilbage her. Nu sælger vi et eller andet i hvert fald. Det gælder nok om at komme så langt ind som muligt, det kunne jeg ikke der. De skulle heller ikke have lagt baller derovre, faktisk. Så har jeg jo haft en lille smule mere plads at køre på. Det kræver det jo. Bare kan jeg kunne hjælpe mig over til de baller en gang til. Flot roso. Ej, det her det går.
Så vil jeg faktisk gerne have haft, at den solgte... Skal vi åbne den oven i købet? Nej, det skal vi nok ikke. Sådan, det skulle vi oven i købet. Det sagde jeg nok. Det har jeg vist hele tiden. 7.000 fik vi. Det var godt. Så hvis vi får 7.500 per læs, cirka, så er det faktisk penge i kasse. Ej, der er myldretid. For folk i hvide station wagons. Jeg ved lige, om der ligger en fabrik hernede, der laver sådan nogle biler, eller hvad? Det tror jeg, det gør. Jeg tror simpelthen, det er en testbane for hvide station cars. Det må vi ned og have fundet ud af en dag, men det bliver ikke lige nu. Nu skal vi hjem og se, om vi kan... På, hvad kan der stå? 8, 16... Der kan faktisk stå 32 baller på den morgen her. Det burde der kunne. Det bliver nok ikke mig, der læser 32 baller på. Jeg tror faktisk, at jeg nøjes med 24. Men det får vi at se. Det kunne da være mega sejt, hvis jeg lige kunne læse mange flere på, faktisk. Og vi kan se, Fenten kører pløjer. Og de andre, de, vi har fået vendt, der kommer en John Deere i hvert fald. Vi har fået vendt vores hø, som egentlig gerne snart skulle presses. Om det ikke lige blev presset i dag, det betyder ikke så meget, hvis det, altså, hvis det holder tørvejr. Det er ikke sikkert, det gør det. Det kan vi jo ikke vide overhovedet. Der kom der lige en John Deere. Så skal jeg ned her. Hvad gør jeg nemmest? Hvis jeg nu holder bakker her ind imod. Her til at bakke igen. Men jeg synes, at den vogn her, den var faktisk ikke så svær som rigtig mange af de andre firehjulvogne. Fordi det har jeg normalvis haft meget mere bøvl med. Men jeg synes faktisk egentlig, det kører fint med den her. Den kan lige stå der. Så. Prøver jeg lige, om jeg kan lave nogle flere penge. Så de sidste tre baller, dem vælger jeg ikke at smide på, fordi det hele det begyndte at ryste og rasle en gang til, og jeg har simpelthen ikke lyst til at køre og læse de samme baller om igen og igen. Så derfor kører vi lige med et lag, eller en række mindre end vi egentlig burde, over og se om vi kan få lige så mange penge på det her. Jeg synes simpelthen, det er mystisk, at nogle gange så kan jeg ikke bøje mine gafler ned. Uanset om den står på... Nu kunne jeg. Jeg er nødt til lige at køre det hele igennem en gang, ellers så kommer den simpelthen ikke ned med de gafler der. Og hvorfor, det ved jeg ikke. Og jeg ved godt, at den skal stå på gaflerne, for at... eller frontlæseren, for at det virker, men den burde... Der virker den ikke. Der virker den heller ikke. Den er nødt til at stå på frontlæseren, for at den virker.
burde virke på gafferne også. Det gør det ikke. Pyt med det. Vi skal over have 7.000 pund for det her. Næste job i dag bliver at sælge det her grønne monstrum. Og det gør jeg, fordi at jeg havde et uheld med den. Og det var ikke så meget, fordi at jeg ikke var god til at køre. Det var, at undervejs herover, der er begyndt alle, eller herfra så over til grisene faktisk, der er begyndt alle ballerne at komme op over siderne. Så der lå baller spredt ud over hele handshare faktisk. Og det synes jeg ikke, vi kan være bekendt over for dem, der faktisk bor her. Så nu sælger jeg den her, så vil jeg faktisk hellere have en af de almindelige gammeldags, hvor vi kan sætte nogle stropper på, som siger, det ved vi hvad er. Nu skal jeg se, om jeg kan hoppe over det træk der, uden at falde og brække ben. Det kunne jeg godt. Den kan vi sælge for 22.500. Sådan. Skal vi ikke bare købe en med det samme, som jeg kan tage med hjem? Det gør vi ikke der. Det gør vi helt heromme. Så lad os spænde. Så hurtigt kan jeg alligevel ikke løbe. Det ved jeg ikke kan. Det var simpelthen dejligt, jeg lige fandt. Så kan vi lige rende ind her. Vi kan ikke engang banke på. Halm Baling Technology. Vi tager den der. Extension, hvad er nu det? Ej, den vil vi faktisk ikke. Hvis vi kan vælge ikke at få den på, så skal vi ikke have den på. Så skal vi bare have en standard. Fordi så er der jo chancer eller mulighed for, at man lige kan de sidste baller hen i bagenden, kan man lige lade stikke en lille smule ud. Det kan jeg ikke, hvis de er de extension på. Den ved jeg, dem kommer jeg til at irritere mig en hel del over. Det tror jeg faktisk, det er, hvis vi mest skal have rundballer. Men hvis vi nogensinde skal have rundballer, så tror jeg også, vi har penge til at købe en ordentlig vogn. Der er faktisk på det videre, at den grønne vogn der, den er rigtig god. Men det skal jeg ikke kunne sige. Nu har vi prøvet at have den, og den var mega flot, og den virkede rigtig godt indtil jeg skulle køre en tur med mine baller. Den her, det ved vi hvad er. Det er en Flegel Bale Trailer. Den kan have noget på. Den kan sikkert ikke have flere end den anden, men eller kan den det? Nej, jeg tror ikke den kan. Men det er for sig jo lige meget. Der kan vi altid få fire rækker på. Måske endda fem. Jeg tror måske der kan være fem faktisk. Den ser faktisk ret stor ud. Det gør den anden måske også. Nå, det var lidt svært. Ja, nu kan jeg se, nu sælger de baller derovre fra. Det var dem, jeg tabte hele vejen over. Dem har Milo og Thijs været så flinkere. Hent for mig, så jeg kunne køre herover og sætte den her trailer og starte forfra med alle salg. Men det blev jo ikke en her episode. Og det gør det ikke, fordi tiden den faktisk er gået. Og nu sælger jeg den trailer. Ej, jeg tror faktisk, det var faktisk egentlig måske den bedste idé at sætte den her ud af. Så skal den helst gerne stå med trækket, så trækket er lige. Den grønne vogn, den væltede jo faktisk også. Hvis man trækket, det drejede lidt så stille rundt om aksen. Det kan godt være, fordi jeg måske var lidt hård ved den, men det drejede lidt så stille rundt herhenne. Og så at se, der gror også allerede blomster op igennem vognen. Det er jo flot. Så den drejede, og så kendrer den, og så måtte jeg lige have fat i en frontlæst traktor med, for at alt det, jeg havde læst, at det ikke havnede ned på jorden. Men skidt bare med det. Nu gider vi ikke snakke mere om den grønne trailer. Den var mega sjov at prøve at have. Og den virker sikkert rigtig fortrinlig, hvis man har forstand på at køre med den. Det havde jeg til synland ikke. Nu kører jeg ned og sætter den her ind et eller andet sted. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.